Denne video er sponsoreret af Nice Hosting. Danmarks højeste kvalitet, stærkeste DDoS-beskyttelse og bedste support. Hvad så? Anvi faktisk her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til en tutorial, og det er rigtig lang tid siden, jeg har lagt en tutorial ud på min Anvi faktisk kanal. Så jeg tænkte, jeg kunne lave en, og jeg tænkte på, at jeg har fået nogle spørgsmål på min server mest. Jeg har den her ikke det. Nu kan jeg se mit eget billede her på min skærm. mest en del ud på scripting. Hvordan er det, det foregår? Hvad laver du? Hvordan scripter man? Hvad er basis i scripting? Og kan du lære mig det? Og ja, hvorfor ikke? Jeg kan da sagtens vise jer lidt om, hvordan man scripter 101 basis tutorial. Nu må jeg ønske, at jeg kigger lidt nedad, men det er fordi, jeg skal se mit billede hernede, så jeg kan se, om jeg har centrum af skærmen. Sorry! Og du er enskrevet til en skærm, sorry. Så jeg tænkte, at i den her video, der vil jeg forklare jer basis om scripting. Hvad det handler om, hvad det drejer sig om, hvordan man scripter, hvad jeg mener om scripting, og så vil jeg forklare jer noget lidt avanceret stof i slutningen, og så se, hvad I synes. Og så vil jeg vise jer et eksempel omkring en server, og ved I, det sjove er, jeg vil rent faktisk bruge det script, vi laver i slutningen af denne video. Jeg håber, I nåede det, folkens. Og jeg vil gerne lige kvæle ham, der skriver til mig på Skype, fordi han er godt nok irriterende. Jeg plejer ellers at gøre lidt styrs. Det siger jeg altid, men jeg glemmer det altid. Er det ikke bare fedt? Velkommen til min video. Håber, I nyder den. Holy shit. Han skriver varmt. Så for at starte med script, er det rigtig vigtigt, at du har nogle plugins, der understøtter scripts. For I skal tænke på, at scripts, det er ikke plugins. Scripts fungerer anderledes. De tager plugins og funktioner, der findes i plugins, og laver dem om. Derfor skal I bruge en plugin, som fungerer som en bro mellem jeres scripting og jeres server-side. For at gøre det, findes der det plugin, der hedder Script. Jeg vil lave et link til det plugin i deskriptionen. For nu, lad os åbne min internetbrowser og skrive Script. Script staves med K, ikke C. Det er der nogen, der tror. Men lige det her Script-plugin, det staves med K. I skal bare søge på Google, Script, bum, så popper det op. Jeg smider et link, hvis I har lyst. Det er rimelig simpelt og fungerer rimelig nemt, men der er rigtig meget i det, og I indslæber plugin'et, og når jeg har gjort det, så kan I gøre det her, som jeg viser jer. I skaffer adgang til jeres server. Jeg bruger faktisk Zilla til at skaffe adgang til Cloud Networks. Jeg ved, at Cloud Networks er en elsket server, så det er rart at se, at jeg bruger de her gamle, gode, gamle værdier til det. Så har vi Cloud Networks her, vi har vores plugins, og alt det der. Så har vi installeret her en mappe, der hedder Script. Den ligger her. Den kommer med pluginet. Den åbner automatisk, så finder den det her. Ligesom alle andre plugins gør, så laver den mappe, der Script. Jeg har også installeret andre plugins, der undersøger Scripts. SQQuery, SQRayfall, og noget, der hedder Ombrasca. Og Ombrasca, det er også det er også noget, som I kan bruge, hvis I vil gøre det hele lidt nemmere for jer. Nu har jeg dem alle sammen installeret, og hvis I skal have den fulde udgave af, hvordan det der fungerer, så skal I selv lede efter de andre plugins. Den ene hedder Ombrasca, og den anden hedder SQRayfall, og den tredje hedder SQQuery. Men for nu er det Script, som er standarden, vi skal bruge. Så går vi ind i Scripts. Der er en mappe herinde, der hedder Scripts. Alle de her ting her skal I ikke tænke på. Kun den mappe, der hedder Scripts, den er vigtigst for jer. Vores crack. Inde i Scripts, der finder I et uhav af Scripts. Ved mig, så at sige. Ved jer findes der en 2-3-4 stykker. Og det er standard, der kommer med dem. Og vi har selvfølgelig scriptet helt vildt meget selv til vores server, så de ligger jo alle sammen herinde. Lad os tage et script. Det er lige meget, hvad det er for script. Vi kan tage et eller andet tilfældigt script ud på mit skrivebord. Det kan gøre... okay, fint. Det er lige meget så. Hvad tager vi så lige? Et eller andet, som jeg har på mit skrivebord. Jeg har ikke yderligere scriptet, tror jeg ikke. Nej, det ligger der. Bum, så er det. Hver gang til sådan en ding-lyd, så er det fordi min computer når for eller andet. Så kan vi rename det til andet. Hvis I gerne vil lave den her fil her fra bunden, så kan I bare lave en tekstfil og gemme den som et eller andet navn .sk. Bare det .sk, så kan I også bruge det. Nu tager jeg lige dem, jeg har lavet, og renamer den til andet. Hvad skal vi lave? Vi kan lave et, vi kan lave et, et noget, jeg har tænkt på at lave længe, i lang tid. Det er et script, som der... nu skal jeg se, hvordan jeg forklarer det her på den allerbedste måde. Det er et script, som der kan, som der, så ved, hvor I kan sælge ting nemmere.
I don't know. Ja, det er lidt svært at forklare. Nu kan vi bare prøve at lave noget, skal vi ikke det? Lad os bare starte med at fortælle jer, hvordan det virker til starten. Det, lad os bare kalde den test, let's go. Det har allerede noget, der hedder. Så lad os bare kalde den T, let's go. Bare fordi jeg kan. Ej, det er måske et ordentligt navn. Jeg skulle huske at navngive det, så jeg ved, hvad det er. Vi skal bare kalde proto for protokol, ikke? Det gjorde jeg ved mit første skript for ligesom at lære det, ikke? Så åbner jeg det med et program som Notepad++, og hvis I har en server, så har jeg også det her program. Det er ufattelig brugbart. Jeg vil smide et link til, hvor I kan hente det i beskrivelsen af videoen. Og det er et program, der er et must-have for de fleste. Scripts. De ser sådan her ud. Men nu starter vi lige fra bunden. Og for at I kan få det samme interface som mig, hvor I har det der med farver og sådan nogle ting, så skal I gå over i Language og vælge Script. Og der skal I simpelthen gå ind og vælge et User Defined Language. Hvis den havde lyst til at åbne. Ej, okay så. Så define your language. Ja, så kan vi lige gøre sådan her. Og der skal I så downloade sådan en script ting ting. Den kan I finde på nettet. Jeg vil ikke putte et link til den her, fordi min ven har sendt den til mig over Skype, for jeg kunne ikke selv finde den. Men han siger, at man kan finde den på nettet. Og jeg må vist ikke udgive den, ellers havde jeg nok gjort det. Men ja. Nu ser det sådan her ud. I behøver ikke have den. Det er fuldstændig optional, og det er kun, hvis I synes, at det ser bedre ud. Men scripts virker uanset hvad. Det er bare en hjælp til at forklare, hvad der er variabler, hvad der er funktioner, og hvad der er alle de der ting. Det her, det er bare sådan, jeg gør det, okay? Så jeg har lavet et obsidian look, så jeg får en sort baggrund, så nu ved I det. Hvis I vil vide alt sådan noget om, hvordan Notepad virker, så er jeg ikke den fyr, I skal spørge, for jeg ved ikke en skid om det. Jeg har fået en ven til at sætte det op. Så hvis helt kort på bordet, jeg har fået en ven til at sætte op. Så hvis I vil vide noget om det, så findes YouTube også til det. Jeg ved desværre ikke nok om det til at kunne forklare mig om det. I'm sorry. Men det virker som det er. Så lad os starte med et eller andet. Vi kan starte med at åbne Minecraft, for ligesom at kunne teste, når vi kommer ind på serveren en gang. Så det tænker jeg, det er en god idé at åbne en lommeregner her, for some reason. Yay. Så lad os lige smutte ind i Minecraft. Det kan godt være, at jeg skulle slukke mit webkamera for det næste, jeg gør. Fordi jeg har jo altid et webkamera heroppe. Det er måske lidt bedre til, når jeg spiller, synes jeg ikke det. Jeg slukker mit webkamera, folkens. Be right back. Sådan der. Jeg var lige inde i indstillingen, når jeg slog mit webcam fra. Og nu skal det gerne fungere. Yes. Så lad os starte med at skrive det eller andet. Shit. Skal jeg nedrække. Så der er 3 på min server. Hooray, klokken den er 12 om natten. På en hverdag. Hold op. Jeg smutter lige ind og ser, hvem det er, der hygger sig herinde. Det er et par stykker. Jeg tror, de er FK alle sammen, de har været på hele dagen. Yes. Så vi kan starte med at lave noget. Hvad skal vi lave? Vi kan lave noget, hvor man højreklikker. Og hvis man har en... I don't know. Hvis man har en... Nej. Nej, det lavede jeg vist. Jeg lavede vist en tutorial på scripting, hvor lavede jeg vil gerne lave noget lidt mere avanceret her med variabler og sådan noget. Så hvad nu, hvis jeg startede med at lave noget, når man miner noget? Hvad som helst. Så kan man skrive skråstreg mine. Eller skråstreg M. Ja, skråstreg M. Og så kan man se, hvor mange blocks man har minet i alt. Personligt. Yes. Det synes jeg er en god idé. Right. Så det vi gør, det er, at vi laver vi starter med at lave en funktion. Funktioner, det er dem, der starter scripts. Det er det, jeg siger. Jeg vil gerne have det her. Jeg ser meget, når man scripter, så fortæller man præcis, hvad man vil have, hvornår man vil have det. Så lad os sige onMine, colon. Det laver jeg. Ups. Scripting. There we go. Nu kommer jeg til at gå ned på, kan I se, der viser jeg derfor, at gå ned på User Defined Language. OnMine, når I laver colon her, I skal altid lave koner, når det er funktioner. Så vil den blive blå, det betyder den funktion, hvis I har det her indslaget. Så trykker I tab, og det gør I altid, når I går ned under colons, for at sige, at nu vil I ind under der. Det er ligesom med tuborklammer, når man programmerer. Så jeg går ned og trykker tab, og så fortæller I, når man miner, så sker det her. Så kan vi sige, on mine, så skal den lave en variabel. Set. Bum. Set, det er, når man begynder at snakke variabler. Vi kan starte med create. Vi kan starte med at create en variabel. Ej, ved jeg, det vil være meget nemmere, hvis nu at vi laver det. Ved jeg har en bedre idé. Idé er det her. Vi starter med at lave en command i stedet for, så vender vi lidt med on mind.
Det er ret simpelt også. Det er bare on command, skråstreg m. Yes, that's it. Skråstreg m er jo den command, vi gerne vil arbejde med. Så går vi i colon, tab nedenunder igen, og så skriver vi trigger, colon, og tab fordi det er colon. Trigger, det betyder, at det her, det er det, kommandoen den gør. Så laver vi en if-sætning, og en if-sætning, den siger, hvis det her, det er sandt, eller det her, det er sket, eller hvis det her, det er det her, så gør vi det her. Så siger vi if, som er hvis, så laver vi vores variabel her, og der laver vi sådan nogle to tuberklammer her oven på hinanden. Jeg skulle gerne selv finde ud af at lave de to. Hvis vi holder alt gear nede, og så trykker på 7, eller trykker på 0. Og så inde i den, der kan vi skrive variablens navn. Der kan vi skrive mind dot blocks, kalder vi variablen. Vi kan kalde den, hvad vi vil. Det er fuldstændig op til jer. Set colon. Det vi siger her, det er, hvis der er en variabel, der hedder mind dot blocks. Hvis den findes, hvad gør vi så? Hvad skal du så? Jo, så skal du vise spilleren, hvor mange blocks man er minet i farvekoder. Så der siger vi send. Det betyder, at vi sender noget til spilleren. Og vi sender simpelthen, du har minet, og tager en af. Det er jo selvfølgelig larmgrundskrift, skal I vide. Det er farvekoder. Standard Minecraft farvekoder. Minets. Du er minets, og så laver vi to tuberklammer igen, og så skriver vi mind.blocks. Og dem, fordi det er en variabel, så er vi nødt til at putte procenttegn rundt om det, for at vise, det er en variabel. Så nu kan vi se, nu får den de samme farver heroppe. Det betyder, at vi har valgt at sige en variabel. Og vi kan godt lave variablen en anden farve, så vi kan bare sige C. Så står det med lyserødt, eller lysrød farve. Du er minet så mange blocks. Så kan vi gå nedenunder igen, og så kan vi gå en tab tilbage til der, hvor vi har vores if-sætning, og så kan vi skrive else, colon, og gå ned og sige tab. Else, det betyder, hvis nu, at mindblocks ikke findes, det vil sige, hvis nu, at det er det modsatte af if-sætningen, hvis nu mindblock ikke findes, vi siger, hvis mindblocks findes, så skal du skrive mindblocks. Hvis nu det ikke findes, så skal du skrive til playeren, at nu er vi ved at lave mindblocks, så siger vi, du har ikke aktiveret denne funktion, og så skal den skrive nedenunder i grovskrift. Vi aktiverer den for dig. Og så bagefter, så skal vi ned og lave vores variabel on minds. Og der skal vi bare sige create. For vi laver en variabel. Mind.blocks. Og så siger vi bagefter, så siger vi, det. Og så går vi ned og skriver set. Og så kan vi egentlig bare kopiere den her. Mind.blocks to 0. Så det vi gør her, det er, at vi siger, at hvis nu den ikke er lavet her, så laver vi først variablen hernede. Og så sætter vi variablens indhold til 0. Så det betyder, at vi starter på 0. Nu går vi ned i vores onMine, som vi ikke fik gjort noget ved før, og laver et tab. Og dernede, der det er egentlig ret simpelt. Vi siger bare, if... Nå, jeg har copy-pastet den. Så nu siger vi, if mindblocks is set. Nu laver vi den her igen. Hvis den er sat, så skal den add one to mindblocks. Det er så simpelt, det er. Så siger vi, så tilføjer vi en til mindblocks hver gang, man miner. Skal vi se, om det virker? Yes, let's do that. Så holder vi kontrol ned og trykker S for at gemme den. Og så tager vi proto.sk og uploader den til FileZilla. Så går vi ind på serveren. Og det er nu, du skal kunne kommandoen, er ret simpelt. Så laver du SK for script, reload. Og så det betyder, nu vil du gerne reload en fil, du lige har uploadet, eller noget, du har ændret noget. Og så siger vi proto. Ikke .sk, den kan selv skrive .sk på. Og så vil den selv sige, hvis der er en fejl. Og det har, vi har lavet en fejl, siger den. Det er aldrig fejlfrit, uanset hvor god man er. Effect create mindblocks. Okay. Fair enough. Nå ja, det er rigtigt. Det er fordi, vi har Umbrasca på. Nå. Så behøver vi ikke create, så kan vi bare sætte filen. Det er fordi, kan jeg huske at fortælle jer om de andre tillægsprogrammer der, Umbrasca. Hvis I Umbrasca installeret, så vil den tilføje nogle hjælpeprogrammer.
Så der vil I bare kunne skrive set mine blocks, og så vil den automatisk create den for jer. Så det, den siger der, det er, den findes allerede, fordi at vi har lige lavet den to gange, fordi vi sætter den også. Og om Basket creator den også, når vi sætter den, så vi fjerner lige create, og så gør det virke. Og så kan vi uploade den igen. Der er den. Yes. I kan med fordel lukke den her. Og så reload herinde ved at gå ud og ind af jeres fil herinde, og så kan I finde den af her, og så kan I gå ind og edit den herinde i stedet for. I FileZilla med det program, I nu bruger. Og så laver vi den samme her, SQL Reload Proto, og så siger den Reload Successful. Hvis vi nu miner blocks, lad os nu starte med at mine nogle blocks her, for at teste om det virker. Den bedste måde at teste det på, det er ved at starte med at mine. Så lad os starte med at mine et eller andet. Jeg har minet nogle ting. Så det jeg gør nu, det er, at jeg healer mig selv, fordi jeg ser ud til at være ret lav på mad, for some reason. Yes, yes. Og jeg vil gerne have mine buffs tilbage. Så bagefter, så skriver vi, hvad var kommandoen? Det er egentlig glemt, den var skrevet M. Og så siger den, du har ikke aktiveret denne funktion, vi aktiverer den for dig. Og hvis nu skriver skrevet M, så siger den, du har mit 0. Og hvis vi nu begynder at mine, du mine 4. Kan I se? Det er ikke dødens følelse med script der alligevel. Skal vi prøve noget mere avanceret? Denne her variabel, vi har lavet her, den virker kun for alle spillere på hele serveren. Så det betyder, at alle spillere på hele serveren kommer til at tælle i den her variabel. Fordi den her variabel her, den er generel. Det kan vi også se, hvis vi nu skriver skråstreg mig, som er en kommando, jeg har lavet på serveren. Der kan vi se, at der er minet 37.952 blocks på serveren i alt. Så det er altså bare en variabel, der hedder eller andet mind eller andet. Ikke noget specifikt. Så derfor er den bare, den er der bare. Forstår I, hvad jeg mener? Måden, vi kan lave den personligt på, og kun til mig, det er ret simpelt. I så jeg tidligere, at jeg brugte dem her. De her ting her. Og vi kan faktisk også bruge de samme og lave custom variabler. Som for eksempel player. Så hvis vi nu siger mind blocks dot player her. Så det vi siger her, det er at nu ser vi i virkeligheden, så hedder den her ikke mind blocks dot player. I virkeligheden, der hedder den her mind blocks dot Skyer Waffle. Fordi at det er min spillers navn. Så nu leder vi efter vores spillers navn, og nu siger vi, jeg hedder Sky Waffle. Så derfor så laver vi nu en variabel, der hedder mindblocks.skywaffle. Okay, fair nok. Så det vi gør nu, det er, at vi kan kopiere det her, og sætte den her ned også. Og vi kan sætte den her ned også. Nu laver vi en helt ny variabel. Nu er det sjovt bare, at hernede, der kan vi ikke lave det. Fordi at et onMine event, den indeholder, jo, unmind indeholder, never mind, whatever, det skal I ikke tænke på. Det der jeg tænkte på, det var et free journal event, og jeg kan fortælle jer, hvad det handler om. Det handler om, at hvis nu brugte noget, som for eksempel, at den skulle vente et minut, eller hver et minut, der skulle den skrive i chatten, hvor mange blocks man har minet, det kan vi godt lave lige om lidt. Hver gang der er gået 30 sekunder. Det laver vi lige om lidt, så kan jeg vise jer, hvad det er, jeg mener. Men nu gemmer vi den her. Og laver vi et skråstreg SQL Reload Proto. Så det der sker nu, det er at når vi miner lidt her, og vi skriver skråstreg M, så vil den lave en ny funktion for os. Den er også 0. Men hvis du nu kommer ind og joiner serveren og gør det samme på serveren, så vil den lave en specifik for dig, så vil den ikke sige 5. Så vil den sige 0 igen, fordi du er en anden person. Så nu har vi lavet en variabel, der er kun specifik for dig. Det næste, vi kan gøre her, for at lave det lidt mere avanceret, det er, at vi kan sige, at hver 30 sekund, der skal den aktivt fortælle dig, hvor mange blocks du har minet. Og det er jo egentlig relativt simpelt. Der siger vi bare every, det betyder hvert 30 seconds in tc underscore prison. Det vi siger her, det var ikke underscore. Undskyld. Ups. Det vi siger her, det er, at vi skal putte den der med. Det skal vi have. Så siger vi kolon. Det vi siger her, det er, at vi siger hvert 30. sekund i verdenens navn. Så der skal I putte jeres verdens navn ind. Så vi kan finde verdener. Vi kan ikke sige alle. Vi skal putte verdenens navn ind. Så laver vi tab. Sådan der. Og hvis den skal sige den der variabel. Hvert 30. minut.
Så kunne vi i teorien bare sige, jamen, send, du har minet, du har minet, så gør vi sådan her. Blocks. Men det kan vi faktisk ikke. Og det kan vi ikke, fordi at den kan ikke finde ud af, hvem du er på det der statement. Den siger bare hver 30. minut generelt. Eller hver 30. sekund generelt. Vi kan også sige minut, og vi kan også sige time, og vi kan også sige dag. Der. Men den ved ikke, hvem du er generelt. Den kan ikke den der variabel der. Hvis vi prøvede at reload den her, så vil den bare sige player. What? Så det vi er nødt til at gøre her, det er vi er nødt til at loope igennem alle spillerne og finde ud af, hvem der har den her variabel aktiveret. Og det er så simpelt som at skrive en linje kode. Vi går nedenunder, laver tab og skriver loop all players colon. Og så tapper vi den der ind under den der loop. Og så skriver vi loop player. Så det den nu siger her, det er, vi looper igennem alle spillerne og finder ud af, hvem der har den her tingest her. Hvem der har den her variabel aktiveret og udskriver variablen hver 30. sekund. Men længere er den ikke. Det er så simpelt. Så loop all players, den kan loope igennem enhver liste. Og vi kommer ind til lister lidt senere, okay? Så gemmer vi den. Aktiverer den. Og går igennem her. Oh, ups. Lige nu. Oh. There's no player console periodical event. There's no player console in a periodical event. Nej, nu har vi lavet noget her. Loop player. Vi har skrevet player et sted. Okay. Så so apparently, det der, det er også et periodisk event. Okay. Jamen, så er vi vel nødt til at sætte det, eller hvad? Loop all players. Det skal da være rigtigt nok. Hvad er det dog, den siger? Loop player blocks. Okay, den siger, det er linje 16. Den siger, der, hvis den siger, der er en fejl, så vil den altså sige, hvad for en linje det er på. Så vi skal bare tjekke den. Det er linje 16, og det er den der. Så den mener, vi siger, spiller der. Okay. Oh, fuck. Okay. Jeg kan lige forklare jer, hvorfor at den sagde fejl der. Det er kun min skyld. Det der er problemet her, det er, at som standard, når du laver en send, og ikke skriver, hvad den skal sende til, så vil den sende til player. Og siden der ikke er noget, der hedder player der, så vil den sende til player, det findes ikke. Så nu gjorde den lige præcis det, jeg sagde til, at den ville gøre, hvis vi bare brugte player, og skrive what, hvad er det lige, du mener. Så vi er nødt til at skrive, at den skal sende den til loop player her. Du kan altid sige, hvem den skal sende den til, og jeg kan vise jer det i damage script, hvis jeg laver det på et tidspunkt. Det er fedt, der er nogen inden, så kan vi lige bruge dem for testing. Og vi har glemt at save. Sådan der. Så nu ser den, der ikke er nogen fejl. Så det, den vil gøre nu, det er, at den vil sige, hvad træfsekund, hvor mange blocks jeg har minet. Lige nu, der har jeg ikke minet noget som helst. Så den vil sige none. Og det er fordi, at den her, hver gang du reloader et script, så resetter du variablerne i det script. Det er derfor, for eksempel, at Cloud Chips er blevet reset så mange gange på min server, at det ikke er til begribe. Det er fordi, hver gang vi har lavet noget i det, så er du minet 5 blocks, så resetter den variablerne. Og det er, når vi laver reset over. Så det kan du se, nu kan du se, at nu skrev den i periodisk, at jeg har minet 5 blocks, for det bad vi den om. Hvis nu skriver skrøster M, så vil den sige, at jeg bare minet 5, så du kan se den anden tekst, den der. Det siger den til mig, hvert 30. sekund, og det vil den sige igen lige om lidt. Så længere den ikke, så nemt er det, og du kan lave rigtig, rigtig, rigtig mange events som den her. Altså, se nu gør den igen, nu ser den det igen. Vi har ikke rigtig brug for at lave det her periodiske event, så jeg fjerner det igen. Men det er jo bare en principsag. Nu kunne vi måske godt tænke os at lave det lidt mere personligt, og lave det, altså vi rent faktisk kan bruge det her på vores server, så skal vi ikke lave det her til et skript. Et ordentligt skript. Et skript, vi kan bruge til noget, right? Så vi kan skrive stats, hvis man skriver skorstræk stat, eller skorstræk stat, stats, skorstræk statistikker, ikke? Hvad skal vi sige, skorstræk, ja, vi kan bare skrive skorstræk stats. Eller skorstræk s, fordi det er en
Simpelthen, så vil jeg kunne skrive, så vil jeg kunne teleportere noget S'er-folk. Uha, det er et kommandoer, de kan være rigtig svært. Hvis du laver en kommando, der allerede er defineret i plugin, så overskriver du den med script. Så det er vigtigt, at du finder ud af, hvad du lige laver med kommandoen her. Vi kan holde den på skråstreg M, for skråstreg more, I don't know. Bare for, at det skal være nemt at skrive, og fordi der ikke er noget, der hedder M. Så går vi ned og sørger for, at vi kan bruge det her til noget. Det vi kan gøre hernede, det er, at jeg har ikke aktiveret den her funktion. Med mining funktioner. Så vi kan for eksempel lave achievements. Så vi kan sige, hver gang du har minet 100 blocks eller 50 blocks, så vil den broadcast vedkommende har minet 50 blocks. Congratulations. Og måske give dig en lille belønning. Skal vi aftale det? Yes, let's do that. Så det vi gør her, det er, at vi starter lige med at finde ud af, hvad skal folk have i belønning? Hvad synes I? Når man har minet sin første 100 blocks, så får man en gratis lille Chrome key. Skal vi ikke sige det? Det kan vi vel godt. Ellers så skal man få nogle cloud chips. Det er meget svært at finde ud af. Lad os starte med at få det til at se lidt pænere ud. Der står, at du har minet så mange blocks der. Vi kan starte med at skrive. Vi kan starte med at sige, du har minet. Og så kan vi sige blocks bagefter. Det er lidt pænere. I alt. Okay, og så kan vi lave det endnu pænere ved at nej, jeg har en bedre idé. Vi kan lave det endnu pænere for folkens. Hvis vi nu kopierer den her variabel. Det er vigtigt, at det skal være pænt, ellers altså gider folk jo ikke kigge på det. Så hvis vi nu siger, at du har minet. Du har minet. Du har minet, så laver vi kolon. Og tager en 5 kolon, og så skriver vi send. Bum, og så laver vi lige et par dem her ind. Så siger vi 7. Fedt. Overtager en 7. Og så laver vi sådan en der, og så skriver vi overtager en C. Så laver vi den der, overtager en 7. Og så laver vi den der. Det skulle gerne se lidt pænere ud. Yes, lad os prøve det. Så hvis vi skriver skorstræk M nu, så vil den udskrive det sådan her. Du minede 5. Og så kan vi jo sige, og du kan bruge alle farvekoder og sådan noget, så vi kan bare mine lidt. Og så kan vi se, at nu er vi minet 7. Så kan vi sige, at når man er minet 10, det er altså 2 blocks mere, så får man en lille reward. Så det skal den sidde og tjekke på hele tiden. Så nu skal vi rent faktisk bruge et every, everything. Så skal vi sige, every one tick, det er basically hver den anden sekund. Det er korteste tidsperspektiv, du kan sige. Så nu siger vi, hver tick, den skal tjekke for noget hver tick. Og det er, at man har minet 10 blocks. 10 blocks eller mere. Vi kan også sige, at den skal tjekke hvert sekund. Så vil det ikke lag så meget, den skal sidde og tjekke for ting hele tiden. Vi glemte jo lige det der, det sagde med, at vi lige skal sige verdens navn. Prison. Så siger vi, hvert ene sekund i TC Prison, der skal den... F... Det der. Nu fjerner vi de der to anførselstegn her. Så skal vi lige loop spillerne. Det var lige før jeg glemte det. Selvom jeg er skarvet script og kan glemme basale ting en gang imellem, selvom man lige har fortalt det til jer. Loop. Player. Okay, så siger vi, hver der tekst, så skal den loop alle spillerne. Så skal den, hvis den der det is greater than 9. Så det vi siger er, hvis mindblocks.dit navn er større end 9, du kan ikke sige 10, for så skulle man op på 11. Så er større end 9, det vil sige 10. Du kan også sige is equal to, men hvis du siger is equal to, så mener du, at det er præcis 9, eller præcis 10. Og så hvis du har minet 11, så er der ikke noget. Og hvis du er på 1 sekund minet 2 blocks, og er på 11, så får du også ikke din reward. Så vi er nødt til at sige is greater than 9. Så skal vi lave en boolean. Og en boolean, den er true eller false, og den skal definere, om du har fået den her reward eller ej. Og den skal vi lave herop, fordi der skal vi sige, hvis den ikke er set, så skal den lave alle variablerne jo. Så laver vi en variabel hernede, der skal hedde mind.player, dit navn, okay? .10, for at informere, at nu har du minet 10 blocks.
to false, til som standard har man ikke sat den. Så kan vi sige, så kan vi lave, nu kan vi næsten if-sætningen, så kan vi sige en if mere. Fordi nu skal vi sige, hvis den der den er sandt, fint nok, så går vi ned i den næste if-sætning. Så siger vi, if den der, der skal vi så også sige loop player nu, 10 is false, den skal nemlig være false, is false. Nu, når, hvis den går igennem herned, og siger korrekt hernede, så betyder det, at, den, at du både ikke har achievementet, og du har mindst 10 blocks. Så skal du få achievementet, right? Så skal den set, jeg har landet i min hals, så skal den set den der to true, fordi nu har man det her achievement, og så bagefter, så skal den give dig et eller andet. Så skal den, nu kan vi sige, nej, så siger vi, at one gold ingot to players med apostrof inventory. Så det vi siger her, det er, vi siger, hvis nu at den går igennem her, og man ikke har achievementet, og at man ikke aldrig har fået det, og ens blocks er mindst 10, så skal den sætte den her, og man har fået achievementet til true, så har man fået achievementet, right? Og bagefter skal den tilføje en gold ingot til spillerens inventory. Og du skal huske apostrof, ellers virker det ikke. Bum. Så prøver vi at gemme den. Åh, oh, der er en fejl. Der er no player in a periodic event. Åh, oh, det er fordi, at det er loop player. Døb, det døb, døb. Det er loop player. Of course. Så er der endnu en fejl. Der er no periodic event. Det er linje 20. Det er nok mig, der glemmer at skrive loop player igen. Yes. Det er det samme også. Jeg er bare dygtig, folkens. Det går fandme godt for mig. Sådan der. Så det, der sker nu, det er, når vi har minet to blocks mere, så skulle vi gerne få en golden ingot. Bum! Vi fik en golden ingot. Lige der. Så det, vi kan gøre nu, det, vi kan sige, den er 10. Den er 9 blocks nu. Nej. Men så fik vi jo ikke en golden ingot. Okay. Ved du hvad? Så lad os lige lave en så lad os lige lave en en lille kommando her. Fordi det ser ud til at det kræver noget debugging, og der er jo nogle ting som der kræver noget debugging. I kan se her, selv det her meget simple skript her, det fucker lidt for mig, især når jeg miner en mine, hvor der forvejen er guld, så jeg kan ikke se om jeg har fået min golden ingot. Så jeg nåede ikke at følge med i hvordan jeg fik min golden ingot. Så det I kan gøre her, det er, I kan simpelthen lave en en simple kommando som sletter den der variabel. Så det betyder at man starter forfra. Så ret simpelt. Så vi siger command skråstreg set var det kalder vi den bare, fordi vi skal bare kalde den et eller andet, ikke? Og den har en permission nu. Nu laver vi en permission. Og en permission, det er jo det I tilføjer med group manager. I kan lave så mange permissions I har lyst til. Nu laver vi en permission der hedder cnet.admin. Det er en permission jeg allerede har defineret, men hvis I skriver noget nyt som det her, så vil det bare blive defineret som standard. Så nu tjekker den, om den der tekststreng, den står inde i din permission notes. Så laver vi en trigger også, og inde i den trigger, der laver vi en delete, og så laver vi den her. Ups. Så det vi tjekker her, det er, at nu sletter den der variabel. Yes. Så den skal også lige tjekke. Den skal også lige huske at skrive først, at den sletter variablen. Send. Husk, det står i rækkefølge, så hvis jeg skriver send først, så vil den først sende variablen. Bum. Nu gør vi sådan her, fordi så vil den udskrive, hvor mange blocks jeg har minet. Det er sådan bare for fansidens skyld. Så skriver vi skråstreg set var slettet 10. Why not? Og slettet none, det betyder at nu findes den ikke. Så det vi kunne lave her, passen her, ikke? Det var at vi kunne lave en if-sætning hernede, der siger if den der is not set. Så
der skulle den skulle den sende variablen findes ikke og, og else så skulle den gøre det der, right? Simple as that. Så nu sletter den ikke en variabel, der ikke findes. Det er meget smart. Så nu hvis du skriver selv, var variablen findes ikke, ikke? Så hvis du skriver skråstreg m, så vil den lave en ny variabel. Og, og så nu, der clear vi lige mit inventory, og så er der lige en add, nej, idiamond pickaxe, og det er et ord. For godt, alright. Alright. Så prøver jeg at mine lidt. Nu prøver jeg så at mine, skal jeg M, jeg har 0 blocks nu. Nu prøver jeg så at mine lidt. 1, 2, 3, 4, 5, I kan se dernede. 6, 7, 8, 9, 10. Og jeg fik min golden ingot. Så det virker. Det er bare for at tjekke, om det virkede. Så passende, så kunne vi jo gå ind igen i vores lille script. Nu bliver vores script rimelig langt, til be honest. Vi har scriptet her en halv time. Så det vi kunne gøre her, det er, når vi den så tilføjer den her golden ingot, så skal den også sende en kommentar til spilleren, så skal den sige, du har modtaget du har modtaget en golden ingot, fordi du har minet 10 blocks. Det er det 6, er det pænt, men nu laver vi det bare sådan her. There's no play. Uha. Så siger vi, så laver vi en setvar. Og så prøver jeg at mine igen. Bare mine lidt her. Hvor langt er den i? Hov, vi har ikke lavet funktionen. Ej, fantastisk. Det skal vi lige huske jo. Så, du har modtaget en golden ingot, fordi du minede 10 blocks. Yes, og så fik jeg også en golden ingot. Dejligt. Så det er så nemt, man skrifter, folkens. Og by the way, easter egg. Næste gang, jeg kommer ind på serveren, så kan I godt lave den her kommando, og I kan godt bruge det her, hvis I har lyst. Og hvis jeg nu skal vise noget i slutningen af videoen for at være fancy, så tænker jeg også, at det vil jeg vise en anden video, men I kan faktisk putte det ud i scoreboardet herude, hvis I har featherboard. Det er relativt simpelt, det er jo det, jeg gør med mine clouds, så man kan se, hvor mange blocks man har minet. Det er rimelig fedt, men altså, I behøver ikke at tænke på det. Så den her skråstreg mig, den kunne jeg for eksempel lave, I don't know, på et tidspunkt. Så kunne jeg sige totale minede blocks på serveren, og så kunne jeg sige, så mange af det her, så mange af det her, så mange af det her, totale chatbeskeder sendt på serveren, 709. Og det er jo meget smart, man kan det her, ikke? Jeg håber, at I nød min video, og jeg havde lykke, og jeg håber, at det her, at I lærte noget af det her. Og at hvis I har en server selv, at I kunne bruge det her til noget. Og jeg håber, at vi ses altså næste gang. Og hej hej folkens. Og hvis I ikke allerede har gjort det, så join min server. Rigtig fed server. Der er selvfølgelig, som altid, en IP i descriptionen. Og der vil også være et link til Notepad, og der vil være et link til script-blogget. Vi ses folkens. Hej hej.